Som folketingskandidat for Liberale Alliance, så ligger det mig meget på sinde, at vi i Danmark har en super effektiv offentlig sektor. Det største problem med den offentlige sektor i dag, det er netop, at den ikke er særlig effektiv, og så er den uforholdsmæssigt stor. Det er ikke de ansattes skyld. De ansatte i den offentlige sektor, de gør et rigtig godt stykke arbejde. Problemet det ligger hos politikerne. Igennem de sidste 10-15 år har vi syltet den offentlige sektor til i målehysteri, i bureaukrati og kontrolforordninger. Det siger sig selv, at der stadig er nogle kerneydelser, der skal ydes i den offentlige sektor, jamen, så bliver man nødt til at ansætte noget mere personale til at lave det her kunstige behov, som politikerne de har skabt. I Liberale Alliance, der vil vi af med alt det her kontrolhysteri og bureaukrati. Vi vil vise medarbejderne noget tillid og tro på, at det de rent faktisk er uddannet til, den opgave kan de også løfte. En anden måde at hjælpe den offentlige sektor i Danmark på, kunne også være at gå ind og kigge på udlicitering af kerneydelserne. Vi har jo allerede set det med privathospitalerne, hvor utrolig mange mennesker er blevet opereret med tilfredsstillende resultat. Det gode ved udlicitering, det er, at man stiller nogle firmaer i fri konkurrence mod hinanden. Når firmaer de konkurrerer mod hinanden, så konkurrerer de for det første på pris, men de konkurrerer også på kvalitet. Virksomhederne ved udmærket godt, at de bliver ikke valgt næste gang, hvis det er sådan, at kvaliteten ikke er i orden. Hvis vi gennemfører udliciteringer, og vi samtidig fjerner bureaukratiet og målehysteriet for den offentlige sektor, så har vi faktisk en samlet besparing på 35 milliarder, som kan komme skatteyderne til gode i lavere skatter. Det er en af mine mærkesager som folketingskandidat for Liberale Alliance.